Ja, Radim, har du en forklaring på, hvad der skete i starten af tredje periode? Jamen, vi kommer ud, vi tror faktisk, at vi er klar, men ja, som vi kan se, så er det 2 minutter, det handler om, og vi er slet ikke klar, og vi giver dem for meget plads, og ja, de scorer 2 hurtige mål, så ja, det er bare ikke godt nok. Ja, det var brandærgerligt, altså. Det var lige kamp indtil da, og så er det bare op ad bakke lige fra starten af. Ja, det er rigtigt, men jeg synes alligevel, at vi får det kæmpe godt tilbage her til sidst, for scoret 2 mål også i tredje periode, men ja, det var ikke nok. Det er 2 minutter, der straffer os. Var det der powerplay i 5 minutter, hvor I ikke får rigtig produceret nogle chancer og score? Det så ud som om, det måske knækker jer en lille smule. Er du enig i det? Ja, altså, når vi har 5 minutters powerplay, så burde vi i hvert fald få et mål eller 2. Men ja, det kan jo ske. Det vigtigste er bare, at man kommer ud til en periode, og så er man 100% klar, men ja, det kan vi så se, det var vi ikke. Vi kom godt ud til første periode, og der blev scoret. Der var lidt tvivl om, hvem der scorede. Rørte du den puk? Ja, heldigvis rørte jeg den med skøjten. Ja, og så gik den bare i mål. Jeg var lidt chokeret selv, men ja, sådan er det jo. Radim, vi har tabt for første gang i 2020. Hvor stiller det her sådan lige umiddelbart? Ja, men altså, vi skal bare få kampen lagt bag os hurtigst muligt og videre til næste kamp, og så bare køre videre derfra. Ja, næste kamp, det er allerede søndag, og vi skal på langfart, vi skal helt til Esbjerg. Hvad bliver det for noget dernede, tror du? Jamen, Esbjerg, det er et rigtig godt hold. Spiller meget fysisk, spiller hårdt, så vi skal være 100% klar fra start og bare komme ud og knokle på, og så bare få 3 point med hjem, lige meget hvordan. Op på hesten i netret, Radim, og tak for det. Det er også lidt.